Halløj og velkommen til en episk Skybase i sæson 4. Jeg tror ikke, jeg lavede en Skybase nogensinde i sidste sæson, faktisk. Jeg tror ikke, jeg gjorde. Og det er lidt for dårligt. Der skal altid laves en Skybase mindst en gang i hver sæson. Så det tager vi tidligt den her gang. Og det gør vi så med Billy. Og det gik faktisk okay. Vi nåede ikke spille så længe, men det gik udmærket. Så det får I nogle klips af her. Like gerne videoen, abonner på kanalen, det var så kæmpe stor pris på. Og så må jeg også følge min Instagram. Der er et link ned i beskrivelsen. Ja, lad os komme i gang. Hvad er et Skybase skin? Det er ikke arme på, hvad man lige købte. Den nøgne mand, der er så hot. Han skal have noget tøj på, for helvede. Jamen, han er lidt nice. Så er jeg også halvnøgen. Oh. Jeg har lige fundet et halvnøgen skin her. Åh, oh, det var blevet en backblink. Den er lidt sådan mærkelig, den her. Okay, jeg leder efter den der emote der. Den her. Den er ikke så pæn, den med backblink der. Hvad? Den er ikke så pæn, den backblink der. Nej, den ser lidt sådan mærkeligt placeret. Og der er sådan der noget. Ja. Åh. Oh. Åh, oh, jeg fik chok på sådan noget. Så er det. Jeg tror også, du kan redde dig selv med forlandet med sådan hop og flopper her. Ja, det er nok rigtigt. Man kan spise den i luften, eller så kan man spise den måske inden det falder. Ja, det er også det, når man kan se, ja. Jeg tror ikke, du kan på vejen ud. Bare vel. Jeg tror, du kan redde, det vil være sent, altså. Der er jo en lille snart zone. Jo, men vi kan godt prøve at bygge op af. Og se, hvad fanden der sker. Jo, bygger du ud i zonen? Ja, det vil jeg, det er mening. Jeg kan ikke huske, hvor mange. Er det 400 match, cirka? Jeg tror snart, der er et billede, men jeg er ikke helt sikker. Bidip. Altså, nu burde det også snart komme, Peter. Jeg kan snart ikke se bunden, men du kan på toget. Hallo? Så stop bag, bygge. Jamen, vi skal da højt og som muligt. Ja, men sådan der. Sådan der. Hvor den der? Hvor den? Nice. Der er også blifte. Allerede? Ja. Yeah. Så skal jeg redde mig til med bounce pad. Den er jo effektivt gjort. Ej, det var lidt irriterende. De sidder lige her, drej. Der er din lille nisse, der sidder her. Han blev hun af. Nå, hun har det der surfboard der, okay. Fucking bitch. Ting inden. Nice. Jeg tror, det var hende, den lille bitch. Skal vi skynde os at bygge op? Det kan vi godt. Du kan tage den der. Den der, hvor du bygger stærre selv vejen sådan rundt ind. Hele vejen op. Nå, jo, jeg kan godt prøve. Så mange matcher, eller ikke? Ej, men jeg har stadigvæk en. Okay. Tror du alle hendes også? Det er allerede blevet ned. Ja, det bliver... Ja, det er over nord eller et sted. Nordøst. Den ja. Den er bedst på en anden vej. Ej, det her. Jeg er sådan dobbelt op på den her. Åh. Oh. Okay. Der er nogen, der har de idéer. Hvad med droppet? Er det faktisk et drop, eller bugger det bare igen? Det er blevet sådan en ny bug, at de bugger på mappet. Det er pisse igen. Ja, der er en dum. Det ved jeg ikke. Ja, vi skal tage med til den der fest der, fordi der er to tilbage. Marmer det der, ikke? Ja. Fuck. Fuck. Og hun har 28 HP. Ja, vi havde en bedre pump. Nej, han er ikke helt så godt stillet der. Nej, ikke helt. Ej, vi mangler lidt noget ekstra healing. Ja. Vi skal lande et sted den her gang, hvor der er lidt mere, altså, lidt mere action i starten. For det er pisse kedeligt bare gå over. Ja, det er også det. Så hvis vi har match senere, så kan vi prøve at bygge op. Ja, når man endgame har man jo mange match. Mange flere, ja, man vil se, det er noget friends eller noget. Der er mange træer og sådan ting, der kan match. Det er fint. Ej, jeg glemmer til det der backling af. Dun. Huller jeg lige lidt. Hvordan blev du distraheret af at gå på de der tight battle der? Okay. Jamen, det er ikke lige noget, der tænder mig så meget, men Jeg vil blive distracted, det må jeg. Fair nok. Det er nok den bedste grund til, at jeg skulle købe den. Ja. Der er også skilt i vejen. Hvorfor fanden er der et skilt inde i marken? Altså, det er jo ingen, der kan se. Hvad fanden er det for noget lort? 200 IQ. Ja. Og sådan en skilt med stavefejl på, så vi sætter den ind i marken, så er det lige meget. Ja. Altså, hun er ret low. Hun har 20 HP eller noget. Ja. What? Ja, 30. Ja, okay. Ej, det er også mærkeligt, at vi lige har fundet en shotgun. Det er jeg ikke tilfreds med. Havde du det? Nå, jeg havde ikke.
Hvad er det? Ja, for helvede. Jeg skal huske at det backbling af. I'm too stupid. Yes, I know, I know, I know. Ja, yeah, jeg skulle lige minde mig om, at jeg er sådan, jeg husker at tage det af. Ja, what up, Helde? Fuck, jeg skal kun til sten herinde. Nej, det er hans mulighed. Fuck, hvor kommer det, hans ven og hjælper med... Oh my god. For han er en 4, så kommer hans ven og hjælper med pickaxe. Færdig med brokker? Nej. Lige om lidt. Okay. Fuck it, bitch! Nu er jeg. Fuck, jeg fik en shot. Ej, så kan jeg også fange nogle fisk. Jeg bliver helt glad for at fange fisk. Det er så sjovt. Ja, det er det. Forskellige, og man kan compete med sine venner. Ja. Jeg vil bare gerne ikke på første plads på en af dem. Jeg går på et par stykker, tror jeg, med mig. Så vil du finde en harpoon. Dips. Kraken, ikke? For helvede, jeg ramte den anden. Nok. Hvad er så forvirret? Nice. Low. Okay. Ad, det er sgu da svært at se det her. Fy for. Ja, lidt. Men så kan du også fange forskellige fisk, alt efter om du er ved sumpen, eller ved kysten, eller i skoven, og sådan ting. What? Ja, nogle af dem er de samme, men så er der nogle enkle, som du er specifikt til hvert område. Fight. Ja. Nok en ene. Ja, ja. Hun skal bare ind. Crack. Det var dig, jeg skudde på. Hvem? Ah. Jeg skudde lidt mere på dig end hende. Det var... Ja, jeg ved ikke, hvad skete der i det? Har du brug for liv? Jeg har liv. Jeg har medkit her. Hvor var det fiskhult? Jeg kan se, sådan hopper op en gang, men jeg kan ikke se, selv hullet. Ja, det er pisse i det. Jeg ser dem. Cirka den. Ah, du der. Okay. Den her kan jeg godt se. Ej, men jeg vil bare gerne have første plads i et eller andet. Hvor fanden, du skal stoppe med at have en sørge flopper. Hvor er der fint i den her? Hvad er det? Hvor er det for noget? Så jo, jeg er en. Pink shieldfish. Kom her, der er nogen skyder. Jeg vil gerne lege med dem. Okay. Åh, new record. Men er det en første plads? Det er det! What? Hehehe. Er robotter som har... Nej, de er ikke håndlanger. Never mind, det er bare fordi. Åh, Torlo. Der er du om. Hvad tror jeg har? Sådan. Gå hjem med Lina. Totalt dårlig e-girl, faktisk. Ja. Jeg er billig lidt en superior e-girl. Hvad var det her? Der var også bounce pad, og der var en big pump. Nice. Der. Tænk mig så virkelig nogen, der fighter helt til. Herop. Fighter? Nå, på den måde. Ja, det er voldsomt. Hvor mange match har du egentlig? Han døde i stormen helt. Ah, hvad? Jeg kan jo ikke se, hvad der er nu. Nej, ikke rigtigt. Altså, nogle gange kan man godt... Ja, det... Ja, nogle gange kan du. Men er de virkelig inde i render distance, så man kan... Gør det over ved huset, det blå hus, det værste hus. For jeg kan se, ting er lovet lige stille ind. Okay, dem kan jeg ikke se. Det går i hvert fald, fordi du har view distance på det højeste. Det går, det gør en lille forskel med Skybases. Jeg ser, det bliver bygget, men det popper sådan frem lige stille. Lad os bare se. View distance. Jo, så har jeg godt set. Okay, det gør lidt så. Man plejer bare ikke at bruge det til noget, men i Skybase kan man åbenbart godt. Det er rødt lige nu, det er så flot heroppe. Ja. Yeah. Jeg er ikke så tryg, hvad jeg skal bruge. Thumbnail Edition. Edition, yes. Yes. Jeg er ikke så tryg, hvad jeg skal bruge bounce pads her, det må jeg indrømme. Fordi terrænet, det er ikke så lige. Så jeg kan lade sætte floor over det hele, det er ikke sikkert. Skal du have nogle crash pads? Nej. Først og fremmest kan jeg nå at sætte den. Jo. Der er zonebug også på mavet, for den ligner, den er på os nu, men det er vi ikke. Nu drøg jeg ind i zonen, men ja. Der er to tilbage. Så enten så er det en med en, eller... Skal du bare være med byg? Det kan være, de bare forvirrede. Måske... Nej, der er en tilbage. What epic win! Ja, den har ikke vundet endnu, nu skal du ikke jinx den. Jamen, det har han gjort nu. Ja, det er uheldigt. Ja. Ej, hvis vi taber, så er det min egen skyld, for jeg har det her backplank på stadigvæk. Ja, true. Det er backplank. Du kan også prøve at hoppe ud til vand, hvis det er ved beskudt noget. Hvis du ikke er helt sikker på din... Nej, vi... Så må jeg... Så klodser du bare op, hvis jeg tager... Eller dør. Vi kan så bygge lidt længere sådan helt ud i kanten af zonen, hvis det er... Sniper, man kunne være kæmpe kant, bare lige... Og så stille på et andet tidspunkt. Hvorfor har han ikke kigget op endnu? Ja. Jeg kan stadig ikke se den derude, altså man ser, hvor vi startede henne. Ja, det er rigtigt. Altså på et eller andet tidspunkt, så må han jo kigge op. Ja, altså. Kig op for satan der.
Åh, hvis man har sniper. Det er den nemmeste kill i hele verden. Han sidder bare stille. Ja, det gør han nemlig. Jeg kunne bare så godt tænke mig at skyde ham, men jeg skyder bare min bund i stedet for. Ja, du får ikke noget ud af det, men sætter pyramon en gang med en AR, og så bygger han bare til. Så dobbeltdinger jeg ham i, så er han bange. Og det skader cirka 40 herfra. Jamen, han er bange. Ah, okay. Oh. Hvornår er sådan en han skyder for et eller andet. Var det... Har han set? Nej. Han skyder for et eller andet. Gjorde han? Ja. Men hvor sidder han? Han sidder noget. Han sidder dernede. Han har et Jo. Fuck, okay. Nu skal der... Det er ikke godt, det her. Er noget... Åh, det er kukket rigtig galt. Ej, jeg fik ikke lige med. Okay, fedt. Det... Han laser lidt. Bare lige. Okay. Jeg vil bare lige fælde lort. Gør det. Hov. Hvor fejl. Det er lidt uheldigt. Nej, men jeg kastede min crash pad sådan to gange. Men han rammer godt. Åh, det er ikke godt. Han er stadig skjulen. Der skal bare bygges. Hvad er der? Min. Ja. Skide godt. Kæmpe Skybase, epic victory. Det er det der, jeg lige har fornakket dig i processen, men altså... Det her... Ja, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg synes, skulle jeg spammede mig i en MM-rum, så... Ja, han havde bounces, så det... Ja.